Det bliver en lang tur på kontoret, vil jeg sige. Ja. Vi kommer ud i nogle højdemeter, lange, dejlige bakker, men vi skal nok tilpasse hastigheden derefter. Her i dag? Jamen det bliver nogenlunde som det er her. Lidt overskyet. Meget lidt rødregn. Pjatregn. Til sidst har Jeppe lovet. Men næsten ingen vind derude, så det bliver en god dag. Så vi har de første 54 km inden vi får det på, og vi starter med at køre rigtig godt opad. Så vi får lige bakkerne med det samme. Jeg har bagtroppen klar. Når den er omme, så åbner vores smæk. Og hvis vi er lidt ømme, så drikker vi det væk. De der som stil, vi cykler sammen, de er et skændsel ud på trøjen. De siger, de aldrig punkterer, det tror vi til. Tak for hjælpen alle sammen. Tak. Der har vi haft. Det lød frækt, vil jeg sige. Navigator finder vejen på et kort, men vises motorvejen, så er det noget hårdt. Vores fordel er vores bagdel, det bliver rigtig smurt. Så vend de bare til så Team Babuga, vi er på vejen til Paris. Det går så hurtigt derude, vi hopper kun, når vi skal tisse. En lille omvej. Beklager. Men vores kort passer ikke sammen. Men jeg håber, I har haft en rigtig god tur alligevel. Jeg håber også, I tilgiver, at vi springer over depotet. Men det kostede os 20 km ekstra ud over det, vi har kørt i dag, hvis det var. At vi skulle nå depotet.
48 stykker roulade, det kan vi kun til ham. Jeg vil bare diskutere, hvis vi ikke får at vide, og før vi får parkeret. Min computer, den ser så fuldstændig vanvittigt. Så er vi livet på parkeret, vi får det ikke at vide. Det har vi sagt. Det har jeg ikke hørt. Men det bliver startet med mig, der holder med den mark op, ved foren deroppe. Men lad nu det være. Lad nu det være. Ske det skidt. Der er ikke andet at gøre. Ja! Vi kan holde bagsmæk og roligt, ligesom vi plejer. Vi kan lige køre rundt en gang med skulderen. Kommer hen med servistrisen til det. Man kan vel tænke over det. Jeg skal lige have et billede af dig. Den anden vej. Jeg skal lige have et billede af dig, når du laver stræk. Okay, turen er blevet lidt længere, end vi havde planlagt. Men det kan vi prale af over for de andre. Det kan vi prale over for de andre. Vi har kørt længere end dem. Det skulle ryge, om det regnvejr jo. Det var det. Vi har også haft en dag, hvor der ikke var så mange kommenteringer derude. Og jeg måtte ikke fortælle, at Freddy havde stukket hans kammerater. Men det har han. Stikker Freddy kalder vi ham. Stikker svin. Og Poul, nu skulle Johnny også have en bøge, men jeg har nøjes med at sige, at Poul han skal have en bøge på en femmer. Men fordi at fætter han har sagt, at Poul ikke behøver at tage penge med i aften, så forventer vi, det er ham, der betaler. En femmer? Det kan vi synge din egen sang. Jeg kan godt forstå, at du ikke vil synge. Så får du 2 kroner af bøtten.